Det er en af indfaldene til København. Sådan er det hver morgen. Kø, kø og er der kø. Der er ikke plads til alle de biler. Det tager flere timer at komme på arbejde. Vi er nødt til at gøre noget med problemet. Vi er nødt til at have en bedre kollektiv transport. Vi skal have dem ud af bilen og ind i toget. Vi skal have nogle parkeringshuse, så folk kan sætte bilen og toget på arbejde. Så bliver der plads til københavnerne. Det er der ikke i dag.